Vi skal lave et forsøg, der hedder fotosyntese og respiration, og til det har vi opstillet nogle hypoteser, som vi lige gennemgår. Den første hedder, at bruger en grøn plante CO2, når en tid udsættes for lys, og det siger, at den gør den. Fordi lige snart den bliver tilsat lys, så begynder den fotosyntesen, på grund af at det får den lige pludselig energien til. Og så omdanner den jo så CO2'en til O2. Og toeren er lys nødvendig for fotosyntesen i grønne planter, og det er den. Fordi uden lys, der kan en grøn plante ikke lave fotosyntese, for igen det afleverer den her energi til den. Og træeren afgiver en grøn plante CO2, og hvornår, hvis den gør. Og det gør den. Hvis der ikke er lys, så kan den ikke lave fotosyntesen, og så smider den så det her CO2 ud igen. Så til selve forsøget, så har vi skulle give nogle forventninger, eller hvad vi tror, og hvorfor vi tror sådan, at vi har det her B-farve, hvad forventningen er, eller hvad farven er før den er lysblå, det betyder, at pH'en er meget høj. Det vil sige, at den er basisk. Hvad vil der ske, hvis man tilsætter udåndingsluft, det vil sige CO2, jamen så vil den blive, der vil den blive meget lav, altså gul, så vil den blive lidt mere nede i syre-agtig. Ja, syre. Hvad vil der så ske, hvis man putter dansk vand i? Der vil ske det samme, fordi lige pludselig vil blive tilsat kuldioxid, og det vil omdanne det her vand til noget syre, og derfor vil det blive lidt mere syrligt. Og hvis vi koger CO2'en fra, så vil det blive grønt, fordi så vil det blive helt neutralt. Til selve forsøget hernede for neden, kan man se her, om der er en plante i, om der er tilsat CO2, hvilken farve BTB-vand har, før vi begynder, om der er lys eller om der er mørkt, og hvad min hypotese så er. Jeg tror, at den første, hvor der er en plante og ingen CO2, så er farven basisk. Den vil jeg så sige, at den bliver syrlig, fordi der er ingen ting til at lave der er ingenting til at lave fotosyntese, der er ingen CO2 til, at den kommer den, og der er ingen mørke eller lys til at lave det, så den vil nok blive basisk, fordi den, eller syrlig, fordi den vil udsætte noget, planten vil udsætte noget CO2. I den næste, hvor der ingen plante er, og ingen CO2 er, og der er ingen lys er, vil den bare forblive basisk, fordi der er ingenting til at ændre det. I den tredje her, hvor der er en plante, hvor der er CO2, og det er neutral, og der er mørke, så vil den igen blive syrlig, fordi den vil bare, der vil jo bare være CO2 i vandet, som bare vil omdanne sig, eller som vil bare gøre vandet syrligt. Den fjerde her, hvor der ingen plante er, hvor der er CO2, hvor den er neutral, der vil, der er så lavet en fejl, jeg kan se, der skulle den også bare blive gul, fordi at CO2'en vil igen omdanne det her vand til noget syre. Og så femeren, hvor der er en plante, hvor der er CO2, hvor den er neutral, og hvor der er lys, der vil den så blive basisk. Det vil den, fordi her vil CO2'en blive brugt, og der vil så blive dannet noget, hvad hedder det, ja, der bliver dannet noget baser i, eller sådan noget. Og i den sidste her, hvor der ingen plante er, men der er CO2, og hvor der er lys, så har jeg igen lavet fejl, den vil blive syre igen, fordi CO2'en og H2'en vil lave noget sammen, så ja, det var nok